ansigtet ud i. Nej. Nå. Au! Vi er så skarpt til, at det kan gå igennem tæppet. Altså en mega dyne ting. Ja. Nå. Men det var også i. Det er mærkeligt. Det er ikke cute. Husky. Jeg med Emil lige retter dynen ud. Kommer lige ind til mig i spillet. Nå, virret lille skat. Nå, hvor du går forvirret. Prøv at se den hale, den er cute. Er I døde? Josh, er I døde? Er I døde? Nej, nej. Blænderne i skolen. Jeg bruger faktisk først til kopperbukser. Hvad siger du? Hvor ser du underlig ud? Hvor er du sød. Den er så sjov. Jo. Han har større hoved end dig. Hvad siger du? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Okay, nu har vi leget i 2 minutter og 20 sekunder. Farvel. Oiski. Oiski. Kan du sige farvel? Farvel. Ja.